Hej, nu kommer der et snip for en af mine nye sange. Det her, det er enden på det hele, og så brødre vi dele. Så hey, hvad fanden havde du regnet med? Havde du regnet med, at du kunne vinde mig tilbage igen? Men det skal du ikke. Der er ikke lidt. Der skal rigtig meget til. Har du regnet med, at vi kunne være sammen igen? Hey, lad være med at gøre det klart, min ven. Vi to er ikke sammen igen, for jeg er født til at være en af dem der. Det er færdigt mellem os to. Du siger du elsker mig, men jeg er ikke sikker på, at det skal være dig og mig. Kærlighed er svært nu til tider, men du skal vide, jeg er vigtig sideskat. Der er ikke andre end dig i mit liv. Du er bare lige min sag. Men jeg siger det igen, det er færdigt mellem os to. Der er ikke langt fra hinanden. Det er færdigt mellem os to.